Vi skal se på omkostningsteori. Vi har lige set en video omkring produktionsteori. Og det handlede om, hvordan vi i virksomheden, hvordan vi sådan ligesom valgte, i det tilfælde, hvor vi kiggede på, kiggede vi bare på ét input. Hvordan vælger vi, hvordan skal virksomheden ligesom, hvor meget arbejdskraft skal den bruge, hvor meget olie skal den bruge osv. Og det er klart, at det har en direkte betydning for ens for omkostningsteorien. Hvis vi lige prøver at kigge på det igen. Hvis vi husker på produktionsteorien fra sidste video, ja, så havde vi, at totalproduktionen den måske fulgte sådan en kurve her. Og det er måske lidt, det er lidt svært, fordi normalt tænker vi mennesker meget lineært. Men det er nok urimeligt at tænke i det her tilfælde lineært, at hvis vi bare putter mere og mere arbejdskraft ind i en virksomhed, ja, så kommer der også lige så meget output ud af virksomheden. Det vil nok være næppe sandsynligt, at hvis vi bare putter flere og flere mennesker ud på en mark, jamen så øges høstudbyttet også tilsvarende. Eller hvis vi putter mere og mere kunstgødning ud på en mark, så får vi også mere ud af marken osv. osv. Og det var ligesom det, der fik den her kurve til at se ud, som den gør. Det er selvfølgelig sådan en principiel kurve her, men det er sådan meget rimelig generelt for virksomhederne. Det er klart der, at vi så på gromsen, vi så på average product også, altså gennemsnitsproduktet. Men hvis vi har sådan en kurve der, og vi har en fast pris på det input, for eksempel arbejdskraften, ja, så vil vi også få, hvis vi plottede omkostningen i kroner heropad, og vi plottede vores output den her vej på, her til højre, bemærk, at det er mængden af færdigvarer, vi her har, som egentlig i virkeligheden er output, vi også har herover. Ja, så vil vi få sådan en kurve, der går på den her måde her. Nemlig, at vi som har stordriftsfordel til at starte med, og det har vi her i den første fase her, og så begynder det ellers at gå noget op ad bakke her med vores totale omkostning, når vi kommer herover, fordi så ryger vi ind i sådan en flaskehalse, som vi kalder det her. Så det er meget sådan et principielt diagram her. Når man tegner den der, og vi ser på grænseproduktet, det er altså er meget stigende til at starte med, der får man virkelig noget ud af at putte noget inputs ind, men så begynder det efterhånden at gå ned og bakke med, hvor meget vi får ud af en enhed ekstra. Og derfor får vi også en principiel grom, der går sådan her, altså grænseomkostning, hvor meget koster det at producere en ekstra enhed. Og derfor har vi her, som vi kan se her, at vi har stordriftsfordel til at starte med, så længe grompen er faldende, og så begynder det ellers at gå den anden vej på. Helt generelt opdeler vi også omkostninger i de her typer her. I kan se her totalomkostninger, faste omkostninger og variabel omkostninger. Sammenhængen mellem de her er sådan set meget simpel. Totalomkostninger er lige med de faste omkostninger plus de variable omkostninger. Hvis vi prøver at kigge på det, hvordan det egentlig ser ud, ja, så har vi her, altså hvorfor laver man den? Vi har så at omkostninger deles op i de her tre kategorier, eller virkelig kun to kategorier, for vi deler det egentlig bare op i variable og fixed cost. Så definitionen på en fixed cost, det er de omkostninger, som ikke afhænger af, output, altså den mængde her, som vi producerer. Variable omkostninger defineres som de omkostninger, der direkte er forbundet med den mængde, vi producerer. Det kan for eksempel være, hvis vi tager sådan noget som lønninger for eksempel, ja, så vil sådan en, der er en sælger, som er provisionslønnet, altså som får penge per enhed, han sælger, ja, det er klart, det vil være en omkostning for mig, fordi at jo mere han sælger, jo dyrere bliver han. Hvis han derimod, hvis han ikke sælger noget, jamen, så koster han heller ingenting. Hvis jeg derimod har en fast medarbejderstab, der skal, jeg skal betale penge til, uanset hvad det er, ja, så er din fixed cost, det er, at uanset hvad jeg producerer, ja, så vil det være, det, uanset hvad jeg producerer, ja, så er det den samme løn, jeg står overfor. Der kan vi også se, hvorfor vi også siger, at på lang sigt er alle faste omkostninger, vi siger som hovedregel, på lang sigt er alle faste omkostninger i virkeligheden variable omkostninger. Og det er selvfølgelig fordi, at på længere sigt vil vi være i stand til at tilpasse alt i vores virksomhed til efterspørgselen efter vores output. Forstået på den måde, at hvis vi har SAS for eksempel, jamen de har nogle fly, og på lang sigt kan de selvfølgelig tilpasse deres mængde af fly. De kan tilpasse kapaciteten overalt, hvor mange skranker de skal have, hvor meget bagagehåndtering de skal have, osv. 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 Men på kort sigt,
hvad hedder det, er det ikke muligt ofte, der må man bare sige, jamen, det går lidt op og ned med, det går lidt op og ned med efterspørgsel, men vi har nu engang nogle kontrakter, der ligger, vi stadigvæk skal opfylde med vores personale for eksempel. Og vi har også de fly, vi nogle gange har, dem kan vi ikke bare sådan lige komme ud af, og derfor hænger vi de på det fly, og derfor vil de være en fast omkostning. Man kan spørge sig selv efter, hvorfor laver man så egentlig den her sondring? Hvorfor det er nødvendigt? Fordi en omkostning er bare en omkostning. Ideen er sådan set, ideen er egentlig, når vi går over og kigger på sådan en optimering omkring, hvordan vi skal, hvad er det for, vores problem er i virksomheden ofte at finde ud af, hvad er det for et output, jeg egentlig skal vælge her. Fordi hvis vi husker tilbage på de allerførste grafer der, ja, så er dilemmaet for virksomheden jo egentlig ikke, om hvor meget den skal, altså det er ikke et spørgsmål om man kan sælge noget, men man kan altid sælge noget i økonomi, man kan bare sætte prisen ned. Så i virkeligheden skal virksomheden netop tage stilling til, hvor meget mængde skal den producere. Det er det valg, den ofte står med, altså hvor meget skal den kunne sælge. Man kan altid sælge, eller man kan altid sælge sit sommerhus, det er egentlig ikke det der problemet. Men det man skal prøve at tage stilling til, det er at finde ud af, hvad er den korrekte pris, hvad er den pris, der er mest fordelagtig for mig. Og derfor, hvad hedder det, er det det centrale spørgsmål her, jeg skal lige tilbage igen her. Lige 2 sekunder, så I kan finde det. Det centrale spørgsmål er, altså, når vi står her, ja, så er det centrale spørgsmål, hvilket output her skal vi vælge? Og der vil vi se også, ikke, at når vi snakker om den her, det kortsigtede spørgsmål, ja, det vil ofte så være, hvilket output skal vi vælge, og så skal vi så prøve og da det er uafhængigt af de faste omkostninger, ja, så er det ikke egentlig virkelig interessant for os. Vi skal kun kigge på de faste omkostninger, er interessant for os. Vi skal egentlig kun kigge og koncentrere os om de variable omkostninger, fordi det er dem, der spiller ind, når vi skal optimere. Og det er sådan noget, I vil se rigtig meget i erhvervsøkonomi. Så derfor er den her sondring her vigtig. Vi kan også se her, de faste omkostninger, de er her i det her tilfælde konstante, og derfor vil total cost, altså fixed cost plus variable cost, eller totale omkostninger og faste omkostninger plus variable omkostninger, de bruger O i dansk litteratur. Men det er klart, at forskellen mellem de her to kurver, ja, det er de her 50, som vi ser hernede, mellem de variable cost og total cost. Vi kan også definere de her øvrige her, average cost, average fixed cost, average variable cost, og altså, hvad hedder det, som vi har gennemsnitsbetragtningen, de gennemsnitlige totale omkostninger, de gennemsnitlige faste omkostninger, de gennemsnitlige variable omkostninger. Jeg synes lige så godt, I godt kan lære de her engelske betragtninger, fordi alle lærebøger vil have, hvad hedder det, på engelsk, og endda også dansk, vil have de her engelske betragtninger. Det er sådan lidt forældet at bruge de her danske betragtninger. Så prøv måske også lige at vende jer lidt til det, uden jeg håber, det giver alt for meget forvirring. Så average total cost er lige med average fixed cost plus average variable cost, og det er ikke underligt. Prøv lige at gå tilbage og kigge på den her. Hvis jeg dividerer det her led, vi har her med Q, så kan jeg dividere på den ene side af lighedstegnet, og det gør jeg så også på den her side af lighedstegnet, dividerer med Q, de her to størrelser, så har jeg lige præcis det, der står her, nemlig at average total cost er lige med average fixed cost plus average variable cost. Og så har vi altså det meget, meget, meget vigtige begreb marginal cost, eller undskyld, jeg kan ikke selv finde ud af det. Gromken, som vi har her, det der står i bogen, gromk, sådan her, som er de marginale omkostninger, altså marginal cost, eller MC, nogle gange kalder det, som simpelthen er differentialet på TC i forhold til Q, eller mængden, vi producerer. Og det er simpelthen bare differentialet, som vi har her, altså hældning i et givet punkt, som vi har her på vores VC eller total cost. Hvis vi tog hældningen i det her punkt i 8 for eksempel, ja, så ville det være ligegyldigt, om det var total cost eller variable cost, fordi altså hældningen ville være den samme. De fixed cost, de er uinteressante.
Der er nogle andre omkostningsbegreber. Det er de her omkostningsbegreber, der altid er i litteraturen, men der er måske lige værd at lige bemærke, at der er nogle andre omkostninger. Vi kalder det nogle gange for i litteraturen om offeromkostninger, at man skal have det med, hvis vi har regnskab. Ja, så vil vi altid have, at alle de her omkostninger, de bliver bare blandet sammen ofte. Og der vil man også sige, at en virksomhed, som ejer sine egne bygninger og betaler, som ikke betaler leje for de her bygninger her, ja, hvad hedder det? Det er ikke sikkert, at de vil indgå på retvismæssig måde ind i ens regnskab, eller hvis en pizzeria, eller hvis en pizzaejer, han står og laver pizza, ja, så vil hans egen løn måske ikke fremgå direkte af regnskabet. Men der må man sige, ikke også ikke, at i økonomi, der skal vi have alle omkostninger med. Man er nødt til at se på, hvad vil der egentlig ske, hvis man nedlagde sig selv og lavede så i virkeligheden noget andet. Man er nødt til at se på, når en virksomhed er rentabel, så kan man ikke se på egentlig, hvor mange penge den tjener, men i virkeligheden mere om, hvad vil der ske, hvis jeg tog det næstbedste alternativ, som måske så i virkeligheden er et bedre alternativ, end der, hvor vi er nu. Så hvis for eksempel en bager, han har sin bagerforretning, eller lad os sige, han har et overskud på 200.000, ja, så vil det godt være, at det fremgår i regnskabet, han har et overskud på 200.000, men i økonomi vil vi sige, at han har et underskud eller negativ profit, fordi han måske ikke har regnet sin egen løn hjem, og den almindelige løn for bager, den er måske 300.000, og derfor har han i virkeligheden et underskud på 100.000, for han kunne jo bare nedlægge sin bagerbutik. Og der tager jeg så ikke hensyn til glæden ved at være selvstændig og alle de her ting her, og de mere romantiske ting af det, men mere pointen er bare, at man skal regne det hele med her i økonomi i de her modeller. Så det er sådan et omkostningsbegreb eller offeromkostninger, som også står der en lille smule af i bogen der, og man kan også se en lille smule om det i kapitel 1. Der er også det, man kalder en sunk cost, og det er sådan set en skæg betragtning her. Jeg skal lige komme der til det. Altså, offeromkostninger, de er nok skjulte, men de skal medtages i de økonomiske omkostninger. Det skal de såkaldte sunkkost ikke. Sunkkost, det er udgifter, der har været afholdt og ikke kan dækkes. De udgifter, de er ikke betydning for fremtidens økonomiske beslutninger i fremtiden. Det er noget, som er shit happens. Altså, en sunkkost, det kender I måske godt, hvis I har fået en parkeringsbøde eller et eller andet. Det er en omkostning, men sket er sket. Og hvad hedder det? Vi kan ikke rigtig gøre noget ved det. Og sådan er det. Man kan forestille sig virksomheder, der har man en man har måske lavet en kæmpe stor markedsundersøgelse i Kina eller sådan noget, og så finder man ud af, at det der marked, det duer ikke. Jamen, hvordan skal de omkostninger så dækkes ind? Og svaret er, at det kan de ikke. Altså, de er afholdt, og det har ingen betydning. Det, fordi det viste sig, at det bedste, det var ikke at gå ind i Kina. Og derfor, hvad hedder det, så er de bare afholdt. Mange kender det også godt, når vi har en det er jo en sjov, interessant ting omkring virksomheden. Nu om dagen begyndte at putte, hvad skal man sige, ting, der er ved at gå over sidste salgsdato, er de ved at putte ned i, altså putter de i nogle bestemte steder, har jeg bemærket der i forretninger og sådan ting, sådan at tingene ikke går til spil, og så sætter man så prisen meget ned. For ikke så mange år siden, der var det sådan, at hvis man gik ind i for eksempel Føtex lige et par timer før jul og aften, og så skulle Føtex så holde lukket i nogle dage derefter, ja, så var Føtex rent faktisk parat til at sætte en meget, meget lav pris på varen, for netop at få den solgt. Og det er fordi, at det er en sunk cost. Det er fordi, de har allerede slagtet koen, de har allerede skåret fisken op, eller hvad de nu har. Og derfor, lige før lukketid, er de selvfølgelig parat. De prøver selvfølgelig at få den solgt til det, de regnede med, men shit happens, så nogle gange regner de forkert, og derfor kunne man nogle gange købe en flæskesteg lige før jul, der kunne man nogle gange købe til meget, meget, meget billige penge, fordi at, hvad er alternativ for dem? Alternativet er, at de får måske 0 kroner, og derfor i sådan en situation, når først man har skåret flæskestegen op, eller når man først man har skåret andestegen op, eller bøffen op, eller hvad det nu er, ja, så gælder det bare om at få den solgt, og så er det en sunkkost. En sunkkost, det betyder, at man simpelthen i princippet er parat til at bare få det, man nogle gange kan få. Ellers,
Ellers så, hvad har vi så mere her? Her har vi en interessant eller en vigtig slide også, hvor vi har omsætningen, hvor vi har de her sammenhæng her, der går igen også i regnskab. Det er pris gange mængde, det er omsætningen, minus, altså min variable omkostning, dem der afhænger af den mængde, jeg producerer. Og det er så det, vi kalder for dækningsbidrag, minus mine faste omkostninger. Det er altså alle dem, som vi ikke kan gøre noget ved, som ikke afhænger af Q. Og det giver mig så det, vi kalder for overskud eller profitten i virksomheden. En anden ting i omkostningsteorien, som er, hvad skal man sige, central, det er, at man ofte nogle gange spørger efter, hvornår vi har den her sondring her på med dækningsbidrag og overskud. Så plejer man også nogle gange at sige, at på lang sigt, så vil vi acceptere på kort sigt, så skal vi have et dB, som er større end 0. På lang sigt, så skal dB, eller undskyld, profit, være større end 0. Det er også en af de ting, som man normalt siger her i økonomi. Og det giver også igen her god mening, fordi at den her sondring mellem kort sigt og lang sigt er vigtig, fordi som sagt, at på lang sigt kan vi måske nok lave alle vores faste omkostninger om til variable omkostninger. Vi kan altid tilpasse kapaciteten. Men det er i hvert fald en ting, der er helt sikkert, det er, at hvis vi nu er en going concern, så kan man godt acceptere på kort sigt, at man vil have en negativ profit, altså vi har for store faste omkostninger. Virksomheder kan godt leve med, at de måske har underskud, hvis de håber på selvfølgelig, at de kommer op igen. På lang sigt er det klart, at de er nødt til at tjene nogle penge. Det er jo ikke mærkeligt. Altså man er nødt til at tjene, og det vi mener med profit, det er, at man tjener den mængde af penge, som man nu engang skal gøre i den her branche, man befinder sig i. Det er egentlig det, vi mener helt nøjagtigt. Der er ikke nogen med profit, mener man, at man har det her et rimeligt afkast i forhold til den branche, man befinder sig på. Det kan godt være, at man tjener en lille smule penge, men som vi snakker med offeromkostninger lige før, hvis det er sådan, at man, hvis man nu er en elendig ejendomsmægler, og man ikke rigtig, det går virkelig dårligt hos en selv, jamen hvorfor så ikke, hvad hedder det, sælge butikken, og så ligesom putte sin kapital ind i en anden ejendomsmæglerkæde, hvor man så kunne få et afkast, der ville være højere, end man ellers ville kunne få. Så vi siger, at altså, så vi mener ikke med, at når vi siger, at profitten nødvendigvis er, at det vi mener med, at man ikke tjener penge, men man mener, at hvis man får at have en positiv profit, så er man altså nødt til at, hvad hedder det, i hvert fald at tjene, så man har et fornuftigt afkast af sine penge her. Så profitten skal på lang sigt, den skal være større eller lige med 0, plejer man nogle gange at sige. Det gælder ikke nødvendigvis på kort sigt. Altså der kan man godt forestille sig, at lad os sige her, at vi sælger noget benzin her til 10 kroner, sådan her, og det vi sælger 100 liter, og det er så 1000 kroner eller millioner, eller hvad det nu vi er her. Og det er klart her, at lad os sige, at jeg køber den her for 9 kroner, og så har vi her, at det er jo de samme 100 liter, det er 900, sådan her, og så får vi et dækningsbidrag her på 100 kroner. Og det er ikke sikkert, at det dækningsbidrag, det er tilstrækkeligt til at dække de faste omkostninger. Altså for eksempel på den her benzinstandard, som jeg her snakker om, det er ikke sikkert, at det er nok til at dække, at det vedligeholdelse der er, eller hvad det nu må være, huslejen, eller lejen af grunden, og alt det her, som er. Så det er ikke tilfredsstillende. Det kan godt være, så vi har hernede, at de faste omkostninger her, de er minus 250, og så får vi, nå, det går ikke skrevet dernede, 250 skulle der stå der, og så får vi et underskud hernede på minus 150, når vi kommer hernede. Det kan vi måske leve med på ganske kort sigt. På lang sigt kan vi ikke leve med det. Men der er en ting, der ligger helt fast, og det er, at på kort sigt vil vi ikke kunne leve med at købe benzin op for 10 kroner og sælge det igen her for 11 kroner. Det vil ikke rigtig give nogen mening,
Det sagde man, kaldte man i gamle dage for Ebberød Bank. Det er, at man køber billigt og sælger dyrt, og ikke det omvendte. Man køber normalt billigt og sælger dyrt. Det er det, det handler om. Men man skal ikke købe dyrt og så sælge billigt. Det kommer der ikke rigtig nogen god forretning ud af. Altså, man kan selvfølgelig godt forestille sig sådan noget helt ekstreme priskrig, og sådan noget, det ser vi nogle gange af sådan rent reklamemæssige årsager, eller, sådan, eller noget irrationelt, eller et eller andet, der gør, at man kan kaste sig ind med frode og munden i en eller anden priskrig. Men det er klart, at I kan nok se, at det her billede her giver ikke rigtig nogen mening. Man køber ikke noget op for 10 kroner, og så sælger videre til 11 kroner. Så kan det simpelthen bedre betale sig at fuldstændig lukke nøglen og dreje nøglen om, fordi man har ikke engang et positivt dækningsbidrag. Altså, man har ikke noget til at dække de faste omkostninger. Så som man plejer at sige, at på kort sigt er betingelsen, at i hvert fald ens dækningsbidrag skal være større end 0. Ja. Det var det er de store overordnede pointer omkring, hvad hedder det, omkring omkostningsteorien. Hvis vi henter lige igen her på det meget vigtige begreb omkring marginal cost, som vi også lige definerer som, hvad hedder det, vores omkostninger. Hvad koster det at producere en ekstra enhed? Og derfor, fordi de er faldende, så er vi stordrift, og der er vi flaskehalse. Men hvorfor er det så vigtigt? Ja, man kommer jo meget mere tilbage til det i hvad hedder det, erhvervsøkonomien, men sådan lidt ganske kort, og vi skal også lidt se på det i næste lektion, nemlig at hvis vi har en groms, og vi har en gromk, og hvad er det nu, gromsen betød? Gromsen betød, hvor mange penge kommer der i kassen, når jeg sælger en ekstra enhed. Og gromken betyder, hvor mange penge koster det at producere en ekstra enhed. Så længe at gromsen er højere end gromken, så længe, hvis vi producerer 7 her, så ligger gromsen i det her tilfælde højere end gromken, så er det klart, at jeg skal selvfølgelig producere et nummer 7 her, fordi jeg får 40 kroner for den, men jeg betaler kun 25 kroner for at producere den. Så derfor skal jeg producere den ekstra enhed. Og det skal jeg så fortsætte med, indtil at de to linjer de skærer hinanden. Men i verden kan det være her, at gromsen her er konstant. Ja, det kalder vi nogle gange for fuldkommen konkurrence, som vi også kan se, i modsætning til, hvor vi har en efterspørgselfunktion, der ser sådan her ud. Det er ikke fuldkommen konkurrence, fordi at der havde vi jo, at det var den dobbelte hældning, hvor vi fik gromsen der. Det så vi i lektion 1. Der er det hele sådan et forhold imellem, man skal da sætte prisen ned, og så sælger man noget mere, så det er hele tiden det her forhold. I tilfælde med fuldkommen konkurrence, så vil det være sådan, at den er ekstrem elastisk, vores udbudskurve her. Det vil sige, at vi er meget, meget, eller undskyld, også efterspørgselskurven bliver meget, meget elastisk. Så det er den samme pris hele vejen ned igennem, og det er faktisk det, det er her. Og derfor, i sådan en situation, er gromsen konstant. Det vil sige, at jeg kan altid sælge alt, hvad jeg har lyst til 40 kroner. Og det er for eksempel meget typisk inden for landbrugsområdet, eller hvis man skulle sælge nogle aktier eller et eller andet, jamen, så kan man altid sælge det til den markedspris, det nu engang er. Og derfor er det sådan et godt benchmark at starte med, for når man sådan ligesom skal lære tankegangen. Men så hvor meget, mange penge kommer der i kassen, hvis jeg sælger ind i ekstra enhed, det er 40. Og her gromken, hvor mange penge går der ud af kassen, hver gang jeg sælger en ekstra enhed. Ideen er altså, at man skal fortsætte her, indtil ikke man kan mere. Vi kan se, at når vi kan måle her vores average total cost, altså vores gennemsnitlige totale omkostninger, og vores gennemsnitlige average cost, så kan vi se her, at den her blok her, ja, det må være vores profit, som vi egentlig har her. Og hvorfor? Fordi at vi jo sælger her til 40 kroner. Vi sælger 8 styk til 40 kroner. Men det koster os kun ca. 30 kroner her at producere. Så derfor må det være 10 kroner gange de 8. Så det her areal her, det er faktisk 80. Man kan også forestille, at vi kan også måle vores dækningsbidrag, nemlig som forskel hen til average variable cost. Og derfor vil det være forskellen her fra 40, og i det her tilfælde ned til omkring par 20 her. Og så vil arealet være det her stykke hernede. Det vil være dækningsbidraget, vi så kunne se her. Ja, så det var lige ordene omkring omkostningsteorien, så vi må hellere stoppe her.